Okay, jeg vil give jer et lynkursus, eller et kursus i, hvordan man bruger Adobe Photoshop. Til det på dansk, der hedder det 3D maske, men det rigtige ord fra det er 3D layer. En maske eller et layer, det er sådan set bare et liminal, du lægger hen over et andet billede i forvejen. Hvis vi får åbnet vores Photoshop, som vi har her, så det allerførste man skal kunne gøre for at have ligesom noget at arbejde på, det er at oprette en blank blanket. Sørg lige for at I står markeret på lag, fordi det er det arbejdsrum I som har arbejdet med. Heroppe i filer, der kan I så åbne en ny. Det gør I, og under forudindstillinger, der vælger I den der hedder foto, og størrelse skal den der hedder liggende 2x3. I siger OK, og nu har jeg så en blank side. Det er den her, vi så skal udvikle vores firmalogo på. Herude der har vi vores værktøjer, som vi kan lave forskellige ting og designe vores firmalogo med. Heroppe der har vores anden værktøjslinje, hvor vi blandt andet har vores 3D, som vi kommer ind på senere. Og så har vi blandt andet vores lag, som vi kommer til at bruge angående design. Men det første vi sådan kommer til at gøre som et eksempel, det her det skal I jo selv finde ud af og prøve på at lave jeres eget design, men nu stiller jeg et eksempel op for jer. For eksempel hernede har vi de her to, hvor man vælger sin forgrundsfarve og sin baggrundsfarve. Sin forgrundsfarve venstreklikker man på og kan derefter bedømme hvilken farve man vil have med en farveskala. Du rykker rundt og vælger farven ved at holde venstre musetast inde og køre den rundt i den firkantede rubrik. I mit tilfælde der vil jeg gøre min forgrundsfarve rød, og jeg gør min baggrundsfarve sort. Så vil jeg vælge den her, mit værktøj herover, der hedder farveforløbelsesværktøj. Den klikker jeg så på. Heroppe der har man så nogle indstillinger i den her type værktøj. Det er hvordan farverne sådan set skal flette ud fra hinanden. Den jeg vil vælge til den her, det vil nok højst med den her. Den fungerer ved at man trækker fra midt af for eksempel og op efter eller ned efter, det er sådan set lige meget, eller fra siden. Det går an på hvordan man vil have farverne til at gå. I mit tilfælde der vil jeg have farverne til at gå sådan her. Hvis nu at man siger, hov, det var ikke sådan der jeg gerne vil have mine farver, går man op i sin oversigt heroppe, går op og så siger man ny, siden er blank igen. For det jeg ligesom fandt ud af, det var at jeg ville faktisk gerne have de to farver her, de byttede plads. Og så prøver vi simpelthen igen. Så kan I se at de to farver de byttede plads fra før. Og det synes jeg sådan set selv at det ser meget bedre ud. Det kan godt være lidt svært at få tilpasset de forskellige ting. Jeg har selv en utrolig masse bøvl med at få den til at gå lige. Men det kan jo lade sig gøre og gøre det i første træf. Det næste jeg ligesom vil lære jer, det er det der hedder lag eller lag. Det er et lag du lægger hen over din baggrund. Din baggrund har du udviklet her, hvor du kan se et lille bitte screenshot af hvordan det ser ud udefra. Så går du op og siger lag, du siger ny og du siger lag. Den her kommer frem, du vælger at der skal ingen farve være i lageret. Og det er meget vigtigt, fordi ellers så vil det være, at din baggrund bliver dækket af en farve. Du siger OK, og du kan se herovre over din baggrund, der er lag 1. Lag 1 er ligesom en mulighed for os, hvor vi kan tilføje nogle ting oven på vores baggrund. Vi kan rykke rundt med det, vi kan fjerne det, vi kan gøre hvad vi vil. Men for eksempel i det her tilfælde, så synes jeg, at det her det virker sådan lidt som nedadgang synsmæssigt. Så for eksempel så kunne man tage vores værktøj herovre, nu skal vi finde det, den her. Det er en ganske normal farvetusch, hvor jeg kan gå op her i mine indstillinger på den her, og vælge hvordan tushen ligesom skal give sit afmærk, og hvad størrelsen det skal være. Det gør det bare ved at rokere den op, så bliver den større, rokere den ned, jamen så bliver den mindre. Prøv dig frem efter hvordan
du synes lige det er bedst. Du klikker så, den skal vi lige have væk. Du klikker hernede for at finde for eksempel en farve som hvid. En hvid det er en meget god kontrastfarve, man pas nu på at bruge for mange farver, fordi det skal være nemt og enkelt at kunne overskue og se på jeres logo. For eksempel så kan jeg klikke her. Jeg kan tage mit udskæringsværktøj herop og for eksempel markere, jamen lad os sige herfra og ned efter. Det vil give en synsvinkel ligesom at, hvad kan man sige, den vinkel jeg gerne vil skabe, det er lidt af, at det ligner en solopgang. Så derfor gør jeg sådan der. Og vupti, så havde vi en solopgang. Det næste vi også skal ind over, det er det der hedder tekst. Og der har vi den her værktøj herover, hvor du bare trykker et sted ude, hvor du godt kunne tænke dig at have teksten et eller andet sted. Vi siger her. Automatisk bliver der lavet et tekstlager. Det bliver markeret med et T i rubrikken. Her der finder vi så på vores navn, som vi har udfyldt i opgaven. I mit tilfælde det er så webposter. Hvis du rykker musen ud, hvor du kan se de 4 pile komme frem, vil du kunne rykke rundt med teksten. Så er teksten ligesom rykbar. I det her tilfælde vil vi gerne have den til at følge den, flugte den her linje. Sådan der. Det næste vi ligesom kommer til, det er at vi skal lave det næste. Det er ligesom den vi kalder for sted. Det er det område hvor vi ligger henad. For eksempel her. Vi skal lige huske at gøre det her til en stor tekst, sådan at den er synlig. Det var godt nok for meget. Vi siger 18, det var fint, men så skal den godt nok rykkes lidt. Sådan der. Så synes jeg at det ser fint ud. Jeg laver en ny linje og formindsker skriften en smule, for ligesom at understrege, at det ikke er det, der er det primært vigtige. Det primært vigtige er altid firmatitlen. I mit tilfælde, jeg bor i Klovborg. Nede under Klovborg, der kan man for eksempel skrive Danmark, hvis nu man handler med firmaer i udlandet. Det kan man gøre. Nede under der formindsker vi endnu en gang med for eksempel 2. Og der skal der for eksempel stå mobil, e-mail og mere. Når jeg valgte at sige, om det er det, der skal stå, så klikker I på baggrunden, og der vil at skriften ligesom lagt ovenpå, ligesom dit lag. Det øje herude, det symboliserer, at så kan du ligesom fjerne tingene, så du har din bare baggrund. Du kan også gå ned og fjerne din baggrund, så du kun har det herude. Nu siger vi, at det er sådan her, vi gerne vil have det til at se ud. Men vi vil gerne have det her til at virke lidt fancy, altså vi vil gerne have det til at blive lidt 3D-agtigt, som jeg snakkede om. Så vi skal gå op i den her, der hedder 3D, gå ned i den, der hedder ny mask fra lag, og gå ind i den, der hedder fast maskeindstillinger. Jeg plejer at bruge den, der hedder F-Oil. Man prøver jer frem, hvad I nu bedst kan lide. Der er nogle forskellige måder. Nogle er mere indviklet end andre. Hvis vi klikker på den her og siger OK, kan I se lige pludselig. Hovsa, jeg glemte at fortælle jer noget. Vi går lige tilbage igen. Klikker på tekst. Og ned i lag. De skal flettes sammen, for at den her 3D-effekt den virker. Når højre klikker I på baggrunden og trykker flet synlig. Så bliver det til et billede. Alt bliver koblet til et, og du kan ikke længere fjerne det. Tingene fra hinanden. Nu er de ligesom sat sammen. Så gør vi det samme igen. 3D, ny maske fra lag, fast maskeindstillinger, og så den der hedder F-Oil. Jeg siger OK. Og med det samme kan I se, at min firma-logo ligesom er blevet duplikeret på alle sider, og ligner derefter en cube. Det jeg ligesom godt kunne tænke mig nu, det var at min cube kom lidt mere sådan op at stå og så noget specielt ud. Så jeg dobbeltklikker på den. Så jeg kan få det til det. Efter en strabasserende dag, og hun mangler stadig at samle det nye indkøbte skab. Sådan der. Og selvom Victoria savner en kæreste, så vil hun og veninderne gerne bevise, at man sagtens skal klare sig uden en mand.
Sådan her vil jeg gerne have mit firma-logo til at se ud. Herover har I muligheder for at indstille IS logo. Jeg foreslår ikke at bruge for mange indstillinger, men blandt andet at den her, der hedder lysindstilling. Der kan I vælge, hvordan I vil have lysvinkel til at falde, således at man kan se skyggen herude til venstre, eller f.eks. til højre, eller skjule den bag objektet. I det her tilfælde, der vil jeg gerne gøre det meget markant, at man ser mit navn. Så derfor skal lyset komme direkte ned på den øverste overflade, som den er størst og læsbar. Nu vælger jeg at sige, at det her det er ligesom mit logo. Jeg trykker på en vilkårlig herude af mine værktøjer. Det skal bare være vilkårligt, det er for at låse 3D-effekten til dit billede. Du klikker, og det er låst. Nu har du simpelthen dit eget 3D-logo, men det skal gemmes. Gå op i filer og siger gem som. Du angiver et navn. Det er ligegyldigt hvad du kalder det. I mit tilfælde kalder vi logotest. Testen. Sådan der. Du kan se, at det står som format PNG. Det skal det ikke. Det skal i stedet for holdes op eller ned. Det kommer på, hvor den står. På det, der hedder JPEG. På Mac computer vil det stå arkiver. Hvis du er på Windows vil du trykke gem, og du trykker gem eller arkiver. Den her den vil så til gengæld stå på omkring 8. Det der står svarer til høj. Det er meget vigtigt at I fyrer den op i toppen, for at få mest ud af jeres billede og jeres pixel, som I har været inde og detaljere med jeres 3D-effekt. Og så trykker I OK. Herude har vi så vores lille billede her, der hedder logotesten.jpg. Hvis vi åbner den, vil vi kunne se, at det er succesrigt lykkedes for os alle, at vi har fået et firma-logo. Det vi gerne vil have til nu, det er at tage jeres billede og mail til Ole, og mig og Ole vil så sammen finde ud af en testkarakter på, hvad I som kan grafisk på den her måde. Og jeg kan fortælle så meget, brug det her i en case-opgave, og jeres IT-lærer bliver væltet omkuld.